Hej med jer. Jeg har haft nogle spørgsmål angående programmeringen af Kavans nye serie, der hedder Plus. Og der har også været et spørgsmål om man kan gøre sådan, at motoren kan køre baglæns eller køre begge retninger via en kontakt på sin sender. Det kan det fint. Det eneste kræver, det er at bruge programmeringskortet Pro, og at man bruger selve vejledningen, som er med i regulatoren. Der er en oplysning herover, hvad den kan. Man skal ikke se, hvad der står her på, fordi der passer den ikke. Grunden til det er, at selve Pro-versionen af programmeringskortet også er beregnet til andre regulatorer. Så det er vigtigt, at man læser det, der står i vejledningen. Jeg kan vise, hvad man gør. Det er vigtigt, at der ikke er strøm på, når man gør det, eller man kobler den på kortet. Og så skal vi bruge begge ledningerne. Og hvis vi kigger i vejledningen igen, så kan man se her, at ledning 1, det er den med 3 ledere i. Den skal i det første hul, eller det hul til venstre. Og den gule ledning skal i hullet til højre. Så dem sætter vi her, sådan at plus og minus passer herover. Og grounden, eller programmeringsledningen, sidder sådan, at den vender i forhold til ground, der står her. Så skal den sidde sådan her. Så sætter vi strøm til. Så har vi funktionerne her. Og herover har vi fra, man kan se det fra 1 til 9, hvor der er forskellige indstillingsmuligheder. Hvis jeg trykker her, så kommer der 9 muligheder. Og mulighed 1, nu så står den her i 3 ved mig. Det er fordi, jeg gerne vil have den til at kunne køre baglæns også. Og man ser i punkt 1 her, så står der under punkt 3, der står der receive, reverse hedder det her. Og der har jeg sat den til, sådan at motoren kan køre frem og tilbage ved valg af en ledig kontakt på senderen. Men nu har jeg fået den her kode, og vi prøver at sætte modtageren på. Husk at koble strømmen fra inden og stikke ud. Sådan. Og så over i modtageren her, skal vi lige have det her stik vendt rigtigt. Minus til minus. Sådan der. Og ground eller signalkabel til signalkabel. Sådan der. Den er valgt i toeren her. Og der har jeg så lige lavet en test. Sådan der. Jeg har valgt at køre den på den kontakt her. Sætter vi strøm til. Så er motoren armeret. Jeg prøver at give den lidt gas her. Og så på kontakten her, kan vi vende retningen. Fungerer rigtig fint. Motoren går først ned i omdrejninger, inden den går den anden retning. Det er ikke sådan, den hugger til med det samme. Rigtig fint system. Så de nye regulatorer Plus for Kavan har den funktion, at motoren kan rende baglæns også, eller den anden vej, om man vil. Tak fordi I kiggede med.